Minimér al form for stress, fordi stress skaber inflammation i kroppen. Det er de frie radikaler, der skaber inflammation. Og inflammation er vejen til mange sygdomme. Og de frie radikaler er den oxidative stress. Den er skadelig på kroppen. Så minimér stress og tænk på positiv energi. Tænk på et positivt mindfulness. Tænk på et positivt sind. Tænk på positive tanker. Tænk på at ændre mindfulness i dit liv. Mindfulness, det er sådan en tankegang, hvor du lever i nuet. Og der findes online meditationer og bøger om det, hvor du kan lære at bruge mindfulness. Leve i noget, det er vejen ud af stress. Og så sund kost. Og søvn.